Hej, jeg er tilbage med endnu en video. Denne gang vil jeg vise, hvordan jeg selv blander mine væsker. Ved hjælp af forskellige væsker og aromaer. Jeg ved godt, der er en masse performer, som udmærket godt er klar over, hvordan man blander. Og for dem vil det nok ikke være noget nyt. Det er mere beregnet på alle de nye, som overvejer selv at blande, men som måske synes, det er lidt besværligt og uoverskueligt. Jeg kan huske, at jeg selv begyndte at overveje det. Jeg var inde og kigge på Flavorarts hjemmeside, og det blev lidt lidt bedre af. Så jeg vil simpelthen prøve at forklare, hvad jeg gør, så godt som jeg nu kan. Det bliver nok en video i flere dele, for jeg tror ikke, jeg kan klare det på 10 minutter. Så jeg vil simpelthen stoppe kameraet, og så vil jeg pege det ned på bordet, og så vil jeg vise præcis, hvad jeg gør for at få lavet min væske. Så det vil jeg lige gøre. Så er jeg tilbage, og jeg har købt de her 5 liter flasker fra Flavorarts, fordi jeg kan godt lide, de er klare, der er bløde at trykke på. De er nemmere for væsken ud af. Men man skal lige være opmærksom på, jeg har det med, når jeg har brugt mine pipetter og sprøjter osv., så koger jeg dem for ligesom at desinficere dem. Det skal man ikke gøre med dem her, fordi så får du en meget lille krøllet sammen flaske. Den kan ikke tåle kogende vand. Så brug enten noget sprit, vodka eller andet, som lige kan desinficere flasken. Men jeg vil starte med at bruge sådan en jeg tror de kalder en Heaven Juice. Det er den, der hedder traditionel. Så vidt jeg lige husker, så er det 65% PG og 35% VG. Noget af den stil. Og det er en 36 gram. Og jeg købte 36, fordi jeg synes, det var dejligt nemt. Så jeg damper som regel 18. Og så var det bare lige det hver, og så op til 18%, den 18 gram. Og jeg har lavet en her i en lille flaske. Det er nemmere lige at dosere på den måde, og især fordi jeg vil have lidt tør for den her, så der er ikke ret meget tilbage. Jeg har allerede bestilt en ny, så jeg vil simpelthen bruge den, jeg har her. Og så bruger jeg sådan en 1 ml kanyle, og den fylder jeg bare op. Så er der 1 ml der. Og så. Jeg ved virkelig, hvad der var tilbage i den. Fordi jeg er grisegodt og rundt i. Nå. Skidt med det. Så er et stykke køkken og lige tørflasker. Se, der var ikke helt 5 liter der. I øvrigt, når jeg har brugt en kanyle til en ting, eller en sprøjte eller andet, eller en pipette, så smider jeg over en æske, og så koger jeg dem, når jeg er færdig. Men som sagt ikke de her flasker. Det er mere for lige at rense dem og desinficere dem. Nu tror jeg ikke, jeg vil lave den i 18 mg den her, så det gør ikke meget, at det betyder ikke så meget, at jeg ikke har mere. Så jeg vil bare give den noget PG, også Flavorart. Det koster næsten ingenting for sådan 100 ml. Jeg kan ikke huske, hvad det er, men det er PG og VG, det er ingenting. Det er den her, der koster. Jeg tror, det er noget med en 3-24 dollars. Hvad er det mere, det var? Så det er nikotin, der koster. Alt det andet koster ikke en skid. Jo, der er nogle enkelte aromaer, som koster omkring en 3-4-5 dollars, men de fleste af dem ligger på et sted mellem 1,5 til 2 dollar. Så det er hovedsageligt nikotin. Jeg vil tage en ny sprøjte, og så vil jeg fylde op med
PG. Sådan, så er der cirka 5 ml. Og det er så til basen, som det hele skal blandes i. Nu glemte jeg jo selvfølgelig lige at fortælle, at normalt så bruger jeg handsker, når jeg leger med den her nikotin. Fordi det er kraftige sager, og det er nok ikke skide godt at få ud, men det glemte jeg selvfølgelig, så det er jo... Nå, fuck det. Jeg må bare sørge for, at vaskeringen er godt. Den, jeg vil lave i dag, det er en, som jeg ikke har prøvet endnu. Det er en Irish Cream, også fra Flavor Art. Jeg har en forventning om, at det måske er lidt her noget Bailey. Eller altså, jeg håber på lidt Bailey, men må vi se. Jeg ryster altid flaskerne godt, inden jeg bruger dem. Ja, det er lov til sprayen af. Hold da kæft. Nå. Som regel vil jeg altid starte med cirka 10 dråber til 5 ml. Så jeg tror, jeg vil starte med 10. Wow, det er sgu mørk en. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. Hov, der var 11. Altså, der skal det 12. Det giver sgu 3 mere. 15 dråber. Nogle gange må man våge sig lidt. Det skal nok blive en flot væske. Og så kunne man godt sige, nu er det det. Nu er det bare lige at tage låget på og blande godt rundt. Men man kan altså godt gøre det bedre, men jeg vil lige prøve at sætte låget på, og så vil jeg lige ryste den, og så er det duft til den. Og der skal rystes godt og rundt. Og så har du en flot. Hvad fanden er det? Jeg synes næsten det ser helt sådan lidt orange ud. Jeg vil stoppe videoen her, fordi jeg kan se, at jeg er ved at løbe tør for tid. Så jeg fortsætter i næste sektion. Og jeg stopper i videoen.